Ho, ho, ho! Nu nærmer juleaften sig meget snart, og jeg skal ud og arbejde. Men inden jeg kan tage ud og besøge alle byens børn, skal jeg have fyldt julesækken. Kids Cool Shop er mit nye legetøjsværksted, fordi de har alt det legetøj, børn kunne tænke sig. Nu kan jeg tage på arbejde. I må have en rigtig glædelig jul alle sammen. Ho, ho, ho!